Rose PP. Ja, og Christian kunne ikke være med, for han skulle et eller andet. Jeg ved ikke, hvad han skulle. Men ja, vi lægger lige lidt her i starten. Det var svært i hvert fald, når vi går ned i PP. Men jeg har lige prøvet at record, så finder jeg ud af, at jeg kan ikke finde et klip, jeg tror, det var svundet. Så vi må prøve at gribe, så prøver vi bare igen. Og ja, det var jo det, Christian ikke kunne være med i dag. Så laver vi den bare selv. Så ja. Ups, det var sgu ikke meningen. Wow, vi kan lorte ud af pis. Og lige sådan der. Ja, det skal nok komme op. Han er mega hammer ved team med. Selvfølgelig om de har noget gear. Gear. Genlåne. Jeg optager. Nej, okay, det kan jeg ikke. Så ja. Tjekke, hvad fanden sker. Og hvor er det sluttet fastfonden derfra? Performance. Sådan der. Det gjorde det da lidt bedre. Så kører vi igen. Der er den, der spammer mit navn, er virkelig for. Nej, det gør vi ikke. Flere vil jeg mig. Ikke fedt mig finde. Fuck, hvorfor lagger jeg mig? Det ligner jo, hvordan han hacker. Han er sådan lidt betrayeragtig. Ja, nu er han så nok på det klart. Men han hacker ikke. Så wow, min FPS. Fuck, sker der for det? Som vi synes Danmarks pack på. Sker der? Ej, sker der lige for mig? Det var min FPS. Den var god hele dagen. Lige før var den meget god. Så gør vi sgu bare. Hvor skal han på mig, mand? Jeg skulle tænke ham den klub. Hvad sker der? Nå, det bliver en ikke like episode. Det skal nok perfekt ud til næste episode. Så ja. Så lige hvor jeg PvP noget. Jeg har noget, jeg lidt med sit drømme i. Nu kan vi 60 FPS, så er det ikke nok.
What are you waiting for? Nej, William. Kom at mig bare. Hvad ved du mig? Ja, nej, kom at mig bare. Okay, vi stopper lige videoen, når det nu er det også kraften bare lige at fake til op. Wow! Ej. Nå. Ja, vi ses. Der er ikke andet at sige inden. Vi ses.